Hallo? Hej, jeg ringer bare lige for at høre, hvornår det nye sociologiske mixtape kommer. Hvornår kommer det? Panopticon, panopticon. Panopticon. Ja? Jeg lægger det ned i al evighed. Har sagt det til jer, at det handler mest om synlighed og usynlighed. Jeg holder hele vejen klinikkens fødsel. Ta-da! Og det der, man ved, taler om sandhed og genealogi af den metode, som jeg aller bedst kan lide. Foucault. Godt for mentalitet, seksualitet, giv mig prioritet. Panopticon, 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 panopticon. Hvem er du med? Mig og Kangele mig hæng du siden du var spæd. Kan ikke fisse mand, kan godt lide tisse mand. Så kom lidt tættere på og slik min isseven. Prøv nu det her. Alt det som de andre siger, ikke? Det er fucking lige meget. Nu er det mig! Det er okay? Er jeg klar? Jeg spytter det! Yeah! Ham der Weber, han snakker om sådan noget protestantisk kritik og sådan nogle handlingsparadigmer og herredømmeformer. Jeg ved kraftedeme snart ikke hvad. Men sådan er det ikke. Det er sådan her, det går ned. Det er mekanisk, organisk, anomisk. Det er mere end bare individer. Mere end bare individer. Mere end bare individer. Mere end bare individer. De er mere end individer. De protestanter med vandter. Summen, den mere end bare individer. Mere end bare individer. Mere end bare individer. Mere end bare individer. De er sgu mere end individer. Okay. Ja, sådan. Ej, jeg forstår ikke, hvordan han bare ramte rigtigt dengang. Altså, hvordan kan man lave et schema, som fanger hele virkeligheden? Hele virkeligheden! Det A, det G, det I, det L. Det A, det G, det I, det L. Det er Agil Parsons. Det er Agil. Sig hvad? Det A, det G, det I, det L. Det A, det G, det I, det L. Det er Agil Parsons. Det er Agil. Ja, det er Jesper. Hvad synes du om La Clara Move? Der er ingen virkelighed. Kun La Clara-Move. Kun os to. Det er La Clara-Move. Et hegemonisk luftkastel. Hos La Clara-Move. Kun os to. Det er La Clara-Move. Ham der Gramsci var for fed. Bare La Clara-Move. Kun os to. Yeah! Adorno! Yeah! Frankfurt! Og Jack! Jacks dødsforrang, det er ikke identisk. Det er ikke identisk. Immanens transcendens oplysning bliver til myte. Slår over i den modsætning. Jeg er pessimist nu for kulturindustri. Ja. Hej, mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Paul Poder. Hej, mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Paul Poder. Hej, mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Paul Poder. Hej.
Mit navn er... Vel. Mit navn er... Vel. Mit navn er... Paul Puder. Hej børn. Ja. Skal vi have almen? Vi ser min nice kavalergang og to lækre cykelben. Yeah. Vi kopierer mig at bestå almen uden men. Sige citronskjorten, mit brysthår og spille hinkesten. Ja. Yeah. Mm. Det er følelsessociologi og modtager empati. Men jeg kan ikke rigtig lure, hvilken skjorte jeg vil gøre det i. Og Lasse Lip sagde, Paul Puder, du er en blød mand. Så vild med bagmand. Rigtig flot mand i et vandland. Vandland. Men, siden jeg blev lektor, har jeg været i en sektor undervist folk, der meget hellere vil høre Spectres. Yeah, jeg motionerer og hænger cykeltøj ud af vinduet og forsker så meget, at alle andre stillinger de er udrydningstruede. Mine følelser er på tværs. Jeg vækker kontrovers. Hvis det går vildt for sig, så køber jeg jeans i deres. Bruder, det er Slim Fit. Det er Slim Fit, ja, the shit. Velbekomme, det var så lidt. Ja. Yeah. Hej, mit navn er... Hvad? Mit navn er... Hvad? Mit navn er... Paul Puder. Hej, mit navn er... Hvad? Mit navn er... Hvad? Mit navn er... Paul Puder. Hej, mit navn er... Hvad? Mit navn er... Hvad? Mit navn er... Paul Puder. Hej, mit navn er... Hvad? Mit navn er... Hvad? Mit navn er... Paul Puder. Hej Samuel. Jeg er lige i gang med at lave tærte. Så ja. Det bliver noget til at koncentrere mig om. Nå. Ja. Lars Munk. Mit navn er Elias, jeg opfandt figuration, figuration, figuration. Alle os, der er her nu, danner en figuration, figuration, figuration. Og hvis du hedder Lars Bo, kan du lide figuration, figuration, figuration. I proces reducerer, når I terroritiserer. Homo Clausus er forbudt, figuration aldrig slut. Yeah, yeah, aha, du ved hvem vi er. Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels. Yeah. Aha, fremmed gjorde det her. Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels. Yeah, hvem holder manifest? Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels. Yeah, revolutionær. Max og Engels, Max og Engels, Max og Engels.